Vi sidder her med skimmelsvampehunden Sigga. Mit navn er Kevin Adler. Jeg er den ene af to hundefører. Sigga er Danmarks første egen skimmelsvampehund, så at sige. På den måde er det den første, der er uddannet i Danmark. Det specielle ved en skimmelsvampehund, det er, at vi kan gå ind og fejlsøge på efter skimmelsvamp i stjulekonstruktioner. Det er det, med det henblik, at hunden er uddannet, fordi at, som det fungerer lige nu, skal vi ind og åbne og lave destruktive indgreb fra start af for at blive klogere. Hvor med hunden, der kan gå ind og få en indikation, om der er noget at komme efter. Og så derfra, så skal vi ind og lave vores undersøgelser ud fra hundens arbejde. Teknologisk Instituts rolle sådan rent praktisk har været rådgivning inden for skimmelsvamp og også stadig til dato med hvis vi har nogle opgaver, hvor vi er i tvivl, så ringer vi til dem inden for laboratoriet eller i byggeriafdelingen. De har også leveret prøver til os. Indledningsvis så spurgte vi dem, hvad er de bygningsrelaterede skimmelsvampe, vi møder her i danske byggerier, som vi skal træne på. Der modtog vi så de 16-20 stykker, som vi stadig i dag har og træner Sigga på. Så rådgivning og decideret prøver af renkultur har de leveret til os løbende.